Hej, jeg hedder Morten. Jeg er fra Danmark af, og jeg er 20 år. Jeg arbejder på projektet her i Pisac og de omkringliggende byer. Og det har jeg gjort i 2 år indtil videre. Jeg valgte at arbejde på sportprojektet, fordi at jeg gerne vil have en indflydelse på, hvordan børn har det, og give dem nogle skandinaviske værdier. Min rolle i sportprojektet, det er at være træner for nogle små børn. Som regel er det en gruppe mellem 8, 10, 12 personer, som du så træner for helt alene og skal selv lave øvelser. Det kan være skudøvelser og dribleøvelser, det kan være lige hvad du har lyst til at lave. Ved at arbejde på sportprojektet har jeg lært rigtig meget om mig selv. Jeg har også lært, at man skal være meget så modig. Og har set, at der er andre måder at træne på end bare den skandinaviske. Om den sådan er bedre, det ved jeg så ikke. Men jeg har i hvert fald set, at der er en anden kultur, end vi har i Danmark. Tilværelsen i Peru er noget anderledes end Danmark. Ellers så har man det godt at spise og en masse mad faktisk. Man spiser kun 3 gange om dagen, men når man så spiser man meget. Man går bestemt ikke sulten i seng. Ellers så er det jo et helt fantastisk land, man bare ser på omgivelserne, som her i Pisac, hvor vi bor, der er jo over 3000 meter høje bjerge rundt omkring os. Det er helt fantastisk smukt, når det er solskin.